15.31 ved Kulturhuset Krudttønden. Målet for attentatet formodes at være den svenske Muhammed-tegner Lars Vilks, som var til stede under et debatmøde. Et af skuddene, der blev affyret, ramte og dræbte filminstruktøren Finn Nørgaard. Godt 8 timer efter det første skyderi ramte andet attentat ved den jødiske synagoge. Her blev en 37-årig vagt skudt. Politiet har her til morgen dræbt den formodede gerningsmand, der taler om en 22-årig palæstinenser. Lad være! Jeg har ikke... Nej! Nej, det sidste gang, han kigger sådan der på os. Jeg har ikke noget! Har du penge på dig? Nej! Hvad glor du på? Hvad fuck er dit problem? Slap lige. Styr dig! Slap lige af, det var ikke med vilje. Ja, ja, ja. Luk dig røven, dine aber. Skrid dig hjem til dit land. Slap af. Hej Christian. Hej. Hej. Christian, nu skal du høre, du har været ude for en trafikulykke. Og jeg kan se her i din journal, at dit hjerte er svigtet på ulykkestedet. Så derfor fik du en rigtig hurtig livreddende førstehjælp. Og hvis det ikke havde været for den her førstehjælp, så har du altså ikke været i live i dag. Okay. Så hvis du har lyst til at takke den redningsperson, som har givet dig den her hurtige førstehjælp, så har jeg et nummer her. Det får du. Og jeg synes, du skulle benytte dig af muligheden for at ringe til ham redningsmanden og få sagt tak. Jamen, det vil jeg da gøre. Ja. Ja. Du må have god bedring med. Jo, tak. Hej, hej. Hej.
Hej.